Godt. Først så vil vi sammenligne to artikler og deres opfattelse af den danske velfærdsstats udfordringer. Og den første artikel hedder "Velfærdsstaten overlever ikke fortsat masseindvandring", og det er Michael Jalving, der har skrevet den. I artiklen så ser han meget negativt på indvandringen og de konsekvenser, det vil have for velfærdsstaten. Han mener, at en fortsat indvandring kan føre til borgerkrig, eller i hvert fald noget, der minder om det. Han udtaler, fortsat indvandring fra Mellemøsten og Nordafrika risikerer at føre de vesteuropæiske lande ind på en glidebane mod borgerkrig eller noget, der minder om det. Som belæg tager han Syrien og Jugoslavien som eksempler, hvor det ifølge ham er sket. Videre argumenterer han for, at velfærden ikke vil overleve masseindvandring, da vi ifølge ham simpelthen ikke har nok ressourcer i vores lille land til at kunne opretholde og yde velfærd for alle. Og han udtaler, at Danmark er et lille land og har begrænsede økonomiske ressourcer. Vores politiske system hviler på en høj grad af tillid og en ikke ekspliceret protestantisk kultur. Han udtaler også, velfærdsstaten overlever ikke fortsat masseindvandring. Til sidst løber den tør for penge og borgere at beskatte. Og i den anden artikel, der hedder, det passer ikke, at flere flygtninge truer vores velfærd, ser Brian Esbensen modsat Michael Jalving, at masseindvandringen ikke vil have nogen betydning for velfærden. For ham er det blot en myte, at masseindvandring pludselig skulle kunne true vores velfærd. Og som argument så nævner han midt-90'erne, hvor den økonomiske situation var mere ustabil end nu, og hvor vi modtog lige så mange flygtninge, uden at det havde nogen negative konsekvenser for velfærdsstaten overhovedet. Han mener, at det er den politiske politik, der bliver ført, som er skyld i samfundets svageste, oplever flere og flere forringelser. Og ja, han ser så problemet, altså han mener problemet er, at SF-regeringen ikke fører nok rød politik, og det er deres nedskæringer, som er skyld i den stigende ulighed. Han udtaler, nu er man blevet så gode venner med erhvervslivet og den økonomiske elite, at man forsøger at bilde underklassen og den udsatte lavere middelklasse ind, at deres velfærd er truet på grund af andre mennesker fra under og middelklassen. Yes. Så har vi også valgt at forholde os metodisk til de to kilder. Kilde 1, velfærdsstaten overlever ikke fortsat masseindvandring, er en artikel fra Politiken. Ophavspersonen er Michael Jalving, og den er dateret den 23. august 2016. Michael Jalving beskriver sig selv som borgerlig, og derudover nationalliberal, værdikonservativ og pragmatisk oplysningsmand. Hans formål med artiklen er at gøre befolkningen opmærksom på det enorme pres, den enorme indvandring medfører. Og så har vi vurderet, at kilden er tendentiøs, da han forholder sig meget negativt til den her flygtningestrømning. Og det kan være hans politiske overbevisning, der ligger til grund for hans holdninger. Han er kendt for at mene, at vestens kristne etik bør være vejledende i samfundet, og dermed er han også meget negativ over for andre kulturer og religioner, som for eksempel især islam. Vi kan bruge kilden som et levn, da teksten kan bruges til at belyse, hvad der kom ud af et bestemt begivenhedsforløb, i det her tilfælde holdninger til flygtningekrisen. Og teksten kan derudover bruges til at belyse noget om forfatteren i frembringelsestidspunktet. Og i forhold til kilde 2, det passer ikke, flere flygtninge truer vores velfærd, er igen en artikel fra Politiken. Den her gang er det ophavsmanden Brian Esbensen, der er bag. Den er så dateret i februar 2016, og hans baggrund er, at han inde i begyndelsen af 2011 skiftede til journalistikken. Inden han skiftede til journalistikken, der var han tilknyttet forskellige humanitære og nødhjælpsorganisationer. Derudover har han boet og arbejdet flere år i blandt andet Jordan, Libanon og på Balkan. Hans formål er at nå ud til befolkningen med det budskab, at ikke er flygtningene, der lægger det her pres på velfærdsstaten, som også sagt tidligere. Og der ses et ønske hos Esbensen om, at der bliver ført en mere socialistisk politik i Danmark i forhold til velfærdsstaten. Den her kilde har vi også valgt at vurdere som tendentiøs, da hans baggrund kan medvirke hans sympati for de her flygtninge, da han ligesom har været tilknyttet forskellige humanitære og nødhjælpsorganisationer og har boet de her forskellige steder, har han ligesom haft de her flygtninges vilkår forhold tæt på. Og den her kilde er ligesom den anden vurderet
til at kunne bruges som et levn. Så har vi vi har fundet en tabel fra Udlændinge- og Integrationsministeriet, som giver et overblik over alle de meddelte opholdstilladelser med videre fra 2016, og det er relevant at inddrage, da de to artikler er udgivet i henholdsvis februar og august, hvor man kan se på tallene, at flygtninge, der har søgt asyl, er steget væsentligt meget på det her halve år, så det kan også have grundlag for, hvorfor de har de holdninger, som de har, og at den artikel, der er udgivet i august, har et forholdsvis mere negativt syn på sagen. Så skal vi så til velfærdsstatens udvikling, og selvom at opgaven lød på, at vi skulle beskrive den fra 89 og frem, så har vi valgt at tage den lidt før, da velfærdsstaten rigtig starter i 1950. Og det er egentlig også fra 1950 til omkring 1970, at velfærdsstaten har sin glansperiode. Økonomien den boomer, og vækst og velfærd er ligesom to begreber, der kobler sammen til én ting. Altså ligesom for at få velfærd, så skal man have noget vækst i samfundet, og for at få vækst i samfundet bliver man nødt til at få velfærd. Derudover så ser man så også, at de sociale systemer oplever en enorm ekspansion, altså det vil sige, at sådan noget som skoler, hospitaler og alle de her ting, som indgår i velfærdsstaten, det opnår en ekstrem ekspansion. Det vil sige, at der kommer mange flere penge ind i selve velfærdsstaten. Så fra 1986 til 89 har vi så sådan her Schlüterregeringen, som kører den her kartoffelkur, og den her kartoffelkur, den gør, at det bliver dyrt at låne penge, og grunden til, at man gør det, det er, at der i 70'erne var den her oliekrise, den kommer jeg så ind på lidt senere. Men den her kartoffelkur gør som sagt, at det gør det dyrt at låne penge, og det gav så et overskud på betalingsbalancen for første gang i 30 år. Schlüterregeringen formåede ikke at betale af på gælden, men de formåede ligesom at stoppe den og holde den ligesom lidt i skak. Så i 1990'erne, så var det så Nyrup-regeringen, og de havde så ligesom den her mantra, som de fik genoplevet, som var at gøre sin pligt og kræve sin ret. Og det er det der med, Nyrup-regeringen, de mente ligesom, at hvis ikke du kunne finde, eller hvis ikke du havde et arbejde, så var det mere eller mindre din egen skyld, fordi så du kunne bare tage et arbejde, fordi der var masser af muligheder. Men til gengæld så har man så også ret på at kræve sine ting, når man så ligesom havde udøvet noget. Så i 2001, så kommer der så VK-regeringen til magten med Anders Fogh Rasmussen i spidsen. Og Anders Fogh Rasmussen har jo skrevet den her bog om en minimalstat, med at staten den bør indskrænkes til fordel for markedet. Han erkendte dog senere hen, at man ikke kunne skære i velfærden og i velfærdsstaten, hvis man ville til magten. Altså det var på det her tidspunkt for længst blevet en integreret del af den danske selvbevidsthed, at velfærdsstaten det var bare en del af identiteten. Så derfor kunne man ikke bare skære i den, og det erkendte han så også. Og så hvis man så ser generelt set fra 1950 til frem til år 2000, der stiger skatten fra 20% til omkring over 50%. Det vil sige, at det er en markant stigning i skatten, som så også er med til at betale den her velfærdsstat, som også bliver dyrere og dyrere. Og det er så også en af udfordringerne, men det kommer jeg så også ind på lidt senere. Og så i 2008, så rammer man så den her finanskrise her, og der bliver så også opstår der en ny snak om ændre i velfærdsstaten, fordi at velfærdsstaten oplever en masse problemer, og det er sådan noget som brugerbetaling på offentlige ydelser, der så bliver talt om her. Så hvis man ser Danmark i et internationalt perspektiv, så kan man så se i 70'erne, som jeg nævnte før, der havde vi den her oliekrise, som kostede Danmark dyrt, fordi at man oplevede ligesom, hvor afhængig Danmark var af andre lande, og af andre varer, eller man siger, fra andre lande. Så der oplevede Danmark et dyk i økonomien sammen med resten af Europa, hvilket medførte til en øget arbejdsløshed i Danmark. Så i 1973 så indtrådte Danmark sig i EF, Europæisk Fællesskab, som er et økonomisk samarbejde. Men EF er ligesom lidt i stillestand under den her økonomiske tilbageslag, på grund af den her oliekrise her. Så der sker ligesom ikke rigtig noget med EF, indtil med Berlinmurens fald i 89, som ligesom gør, at Tyskland bliver et stort samlet land, og det åbner ligesom nogle muligheder for at udvide EF. Og så i samarbejde med Frankrig, altså et tysk-fransk samarbejde, så får de ligesom et forslag på at lave en udvidelse af EF. Og i 1992 så kommer så den her Maastricht-traktat. I første omgang så stemte 50,7% af danskerne nej til det, og det gav lidt et problem, fordi at flertallet i Folketinget var helt klart for den her traktat. Men så endte man så med alligevel at få blive med i EU, hvad det så ændrer navn til, ved så at have de her 4 forbehold med, at det danske statsborgerskab, det skulle være over det EU-borgerskabet, og vi deltager ikke i den her ømuens 3. fase, og vi deltager heller ikke i den der fælles forsvarspolitik og i det retslige samarbejde. Så det er ligesom de her forbehold, som så gjorde, at vi så blev med, stadig kunne være med i EU. Og den her
Maastricht-traktat, det gjorde det lettere for EU-borgere at arbejde og studere i udlandet. Og det gav ligesom en større, lettere bevægelighed, og interdependensen blev ligesom forøget her i forhold til, når man fik den her Maastricht-traktat på plads. Velfærdsstaten oplever dog også en masse udfordringer igennem tiden her. I takt med at globaliseringen er blevet mere og mere aktuel, så gør det jo, at der kommer mindre selvbestemmelse til staterne, da flere områder overlades til EU, altså et overstatsligt niveau. Og det er jo også en udfordring, det med, at hvor stor ens velfærd skal være, hvor stor skal velfærdsstaten være. Nogle af de her ting kan overlades til EU, hvilket også giver et problem for danskerne, da der kan opstå noget problem der. Globalisering kan også medføre det her velfærdsturisme, som er et begreb, man kørte med fra 1990'erne og frem, som er et begreb, hvor at andre EU-landes borgere rykker til andre EU-lande for ligesom at nasse på deres velfærd. Og det er også et problem med, at vi giver, jeg mener, det er 2 milliarder kroner om året til andre nationer, der er med i EU's borgere. Derudover så kan man også se i forbindelse med globaliseringen, at der kommer flere indvandrere. Det er så også selvfølgelig i takt med de her borgerkrige, der er i Syrien og sådan noget. Men det er den her statsborgerprincip, man har bag den danske velfærdsmodel, det der med, at man skal være dansk statsborger for at få dansk velfærd, det bliver ligesom udfordret, og det er så selvfølgelig også et stort problem. Derudover så er der så også, hvis man bare kigger i Danmark, den demografiske udvikling. Det vil sige det der med, at der kommer væsentligt flere ældre, og der bliver færre til at forsørge de her ældre. Det vil jo sige, at der kommer på en eller anden måde en større byrde, og den måde bliver det så også dyrere at drive den velfærdsstat, vi kender. Derudover så kan man så også se ligestilling. Altså i takt med, at vi har fået etableret vores velfærdsstat, og det nu er en inkarneret del af Danmark, så er kvinderne jo også kommet på arbejdsmarkedet. Og de kæmper så med, stadigvæk med lige arbejdsvilkår og få lige løn. Og det medfører, som man for eksempel har set det i Norge, sådan en kønskvotering, hvor der skal være et vis antal kvinder på nogle bestemte poster, for at det ligesom kan gå lige op, hvilket selvfølgelig heller ikke er optimalt. Så på den måde så har velfærdsstaten en masse udfordringer også, selvom at det er en inkarneret del af den danske selvforståelse.